should be easy. You just need to grab some diesel. Hallo? Hello? No, there's not going to Okay, be any... er videoen i gang her, eller hvad? Ja. Well, somebody just got themselves an axe. Hey, kan I høre mig? Ja. Okay, Og så er de specielle som jeg. Ej, hvad fanden er det for noget? helt ærligt. Hey! Hvorfor går du ikke op på taget? Christian. Tino, stille! Vi er totalt nu. Grabbing a pipe bomb! Ej, seriøst, så er det slår mig med våbne. Hjælp! Skubber dem bare tilbage, de dør ikke. Nej! Men de står der. Jeg er jo fundet. Nå, sådan! Jeg går lige på toilet. En bomber! Again, Okay, undskyld. Der er bomber på toilettet. Jeg skal lige på toilet. Bliver den her video så lagt ud på YouTube? Jeg skal lige på toilet. Og undskyld, jeg forstyrrer det, coach. Jeg kan godt se, du har kommet til eller noget. Hey, man, jeg kommer. Der er en tunge! Hvad er det? Hvor kom den tunge fra? Han er klar. Ad. Hvor kom den tunge seriøst fra? Ligger du nu på YouTube, eller hvad? Eller ikke? Hvad er YouTube? Ej. Okay. De kommer efter mig, Okay. Løb. De kommer efter mig. Ja, okay. Uhyggeligt. Prøv at se, hvad bruger man den her? Hvordan fik man på det? Den virker, den her. Ej, jeg sidder lige og laver noget, mens jeg kan Min mus, den reagerede bare. Undskyld. Okay, fuck det. Jeg er altså helt bange for de her zombier, de er uhyggelige. Ej, next gas 2 miles. Hvad er det for noget? Er den zombie, eller hvad? Jeg tror nok ikke, at du skal tage din mikrofon så tæt på munden, Andreas. Det ved jeg godt. Hvad skal den så hedde? Left for noobs, nå. Okay, Left 4 Noobs 2. Left for noob 2. Ja, det er et fucking godt navn. Starfish. Ups. Hvad er det for noget grønt græs, der ligger der? Hvorfor noget grønt græs? Der ligger Græs græs. er altså grønt. Jamen, alt græs er altså... Undskyld. Nej, min skærm fejler, den er helt grøn. Ja, det er mig, der kommer til at skyde jer med boomer-ting. Det var en boomer. Undskyld. En bummer. Den tager mig. En smukker. Den tager ham. Ej, Anno, de må faktisk ikke gå i. hurry on the way De må back. ikke ryge i spille. Still. Ulovligheder. Okay, that better have been Må an du ikke gøre det der? Watch it. Op med det der. Jamen, hun prøver på at give mig liv. Så hun på sig. Ja, Hvad er det her egentlig? Det bruger mig ikke om. Cykler, lad os tage dem. Se, jeg har sådan en... ja, der er en legeplads. Jeg vil lege. De virker som jeg på lort. Vi har first aid her. Kan man godt åbne den her first aid? Jeg prøver. Skal vi prøve at sætte ild i Rachel? Ej, det stinger, men kun løber om det, de her ting. Hvad er det? Åh nej, der er nogen, der har næstet sit slik. Hvad laver du med en hel nu? Hvad sker der? Ej, hvad laver den zombie der? Jeg trapper til den. Den boller. Det ser sådan ud. Ej, for lille gave, hvad lige her? For lille gave her. Det er helt hyggeligt. Jeg har aldrig spillet det her før. Nej, skal man holde den inde, så bliver jeg bare træt i fingeren. Nej, nu kommer alle de her zombier. Nå, den piper. Kender I minibase Jalop i 2? Christian og Andreas? Kender I minibase Jalop? De laver også videoer. Haha, se hvad jeg er. Hvad snakker du om? Ej, se hvad jeg fandt. Kender. Jeg prøver bare at komme væk. Hvor skal vi Syg kunde. Kender I minibase Jalop? De laver også videoer med det her. Vingummi. Du kan selv hedde Jalla. Vingummi Jalla. Jalla. Jeg har piller
ej, hvor skræmmende. Nej, hvad er det? Pills, Jeg er en Yugi på Rachel. Jørgen, kom så, du skal have piller. Jeg dræber Yugi. Ej, Jørgen. Så det er en Yugi. Sådan, nu har jeg lige spist 2 piller, men jeg er helt op at køre. Woo! Fint nu stille, jeg skyder dig. I got the pills. Hvad? Du skal ikke give mig piller igen, det gør du bare aldrig mere. Ej, lad os drikke den her. Den smager sikkert Vi har godt. faktisk stoffer. Ej, jeg tror ikke, de smager godt. Ej, skal du ikke brænde den? Ja, det er jo smertepiller. Jeg kan ramme af mine fingre. Jeg vil bade. Au. Se, jeg er her. Se. Det er der. Det er det, ja. Hvordan gør du? Du deres prøv. For mig, der er vi for ned. Cha-cha-cha. En boxer! En cha-cha! Der er en stor fod. Hun er. Det er mega Du dør jo. Ej, jeg blev virkelig bange. Jeg har set det inde på sådan nogle videoer, at der er noget, der hedder en tank. En tank. Ja, en tank. De lyder frem mega farligt. Okay. Det er en tank. Fuck dem. Vi dræber, hvis de kommer. De piller der, de har bare lagt i flere år. Jeg har bøjet, vi har andens have. Jeg har bøjet i haven. Jeg tror, det er ulovligt, men man gør det alligevel. Jeg har vores der kylder. Hey, din havenis. Jeg har vores... Fy. Hallo, hvor skal vi hen? Grøn stol. Jeg har fundet en grøn stol og en masse bejler. Skal vi den? Der er en ambulance. Giv mig. Hyggeligt. Hvad? Grabbing a shot. De er zombier der. Jeg har fundet en grøn En ambulance. Ej, hvor nice. Jeg har fundet en grøn stol. Hvis vi har taget alle tingene. Jeg har fundet en grøn stol. Jeg har fundet en indsprøjtning. Man kan zoome ind med den her. Ej, skal man ikke bruge den på en zombie, så dør den. Hvis man hvad? Der er en tunge, der har taget mig. Ej, et boblehoved. Ej, hvor sejt. Den smakker. Jeg har fundet et garage. Prøv at komme og se. Sådan. Sådan. Følger os. Sådan, ven. Der burde være sådan en garage. Deres garage stadig. De har våben. Vi har en god shotgun og en god spattershot. Jeg har fundet en statsmager. Jeg har en statsmager, okay? Jeg har også taget spaske. Så det var pokker, der stod. SPAS. Hvad så gør? Nej, men de skulle da et spassergevær. Det er mig. Ej, den zombie der er jo pænt, den vil ikke giftes med. Prøv lige at se, hvor det skælder. Hun er så meget i liv. Og ja. Fix det hæk der. Nej! Du skal ikke lide mig. Nej, nu fik jeg... Rochelle, kan du komme her? Nej, jeg prøver at få lidt godt for lejlighed. Det er ikke mere på lejlighed. Hey, I'm grabbing this ninja sword. Er der andre, der har en katana? En katana. Er der andre, der har en katana? Ja, jeg har en katana. Ja, jeg har motorsav. Jeg har fundet sådan en frygt. Ja, vi kan katana-brothers. Woo! Jeg har fundet en frygt. Hvad er det her for noget? Ja, det der. Det er en Ej, flaske. prøv at se, jeg har fundet. Nej. Hvor stort. Hallo, hvor skal vi hen? Vi står
Kom lige herhen. Kom lige over mig. Prøv lige at hjælpe mig. Jeg ser mit gamle til mærkeligt. Kom her, giv mig sådan noget der, du har på ryggen. Giv mig noget ryg noget. Giv mig din ryg til. Giv mig så den ryg ting. Ja, gør det. Der er en dame med BH på. Jeg har fundet sådan en dør der. Jeg tager damen med BH. Rochelle. Hjælp! Ej, hvad er det for noget? Ej. Hvorfor ligger jeg ned? Hvorfor tager jeg lige pludselig? Hjælp mig op. In the hell have you gone into? Hvad er det for en sej dør, I har fundet? Men det er sådan en Det rum der, det er sådan mega nice. Nu ser jeg ikke. Jeg løber. Hvad ligner det? Det ligner sådan en hjælp. Prøv at tage den der Se hjertestand. se, jeg får Hvad er det se for hende. noget? Se hende. Hun er mega mærkelig. Se. Au, hvad laver du? En vits. En vits, er det ikke det her? Au, det gør ondt. Det står på mig. Det elsker du. Ej, hvor lang tid siden er det ikke lige den at klippe neglen med? Jeg tror nok, det er meget lang tid siden. Skøn hun der. Hvor er jeg henne? Hvorfor står der en navn oppe i toppen af skærmen? Jeg så jo bare. Jeg genoplever dig lige, så. Det burde... Kan du gennemflyve mig? Ej, hvor nice. Ja. Hvor fedt. Den var lige ved at dræbe mig. Du giver mig stå, hvor kunne du? Haha. Cover me for a sec. I gotta heal. Nu healer jeg. Jeg har aldrig prøvet at genopleve før. Der kan man bare se. Der var ingen genoplevelse. Jeg har aldrig seriøst. Det er ikke prøve. Babsdam! Hallo, man. Dame med BH er inde med mig. Det her, den her får jeg live mig op. Du er en død. Kors! Ej, der står sådan en tyk dag. Der er en tyk mand, der går herovre. Jeg går lige hen og siger hej til den tykke mand. Hej, tykke mand. Skal vi hygge os? Tykke mand, du må ikke hygge for mig. Tykke mand er bange. Den tykke mand er bange for mig. Ej, nu er det. Det er hyggeligt. Hallo, kom med vejlet. Game of the Crash, det er bare grønt. Nej, nu bliver den med. Så jeg fik den hunter der, mand. Nej, nu er den grøn igen. Det var bare skidt. Get inside. Hey, åbn lige døren til mig. Åbn lige døren ud af. Get inside, Nej, y'all! det må du ikke. Du skal bare lige åbne den. Jeg stiger op på den. Jeg er op på døren. Jubi! Nej! Everybody inside. Hey, jeg skal bruge en herude. Hold lige en eller anden går ud, så jeg kan gå op på dit hoved. Jeg går op på den her ting her herude. Come on, Der er der y'all, get sten herude. inside. Andreas. Nej, du er. Ja, Andreas. Hop lige op lige her. Hey, så I jeg need kan gå op på everybody dit hoved. inside now. Du kan ikke komme op på mig, kan du? Ej, hvor uhyggeligt. En hund, en hund. Der er med BH igen. Shit coming. Efter. Der er en Kom nu ind, det bliver sgu da kedeligt for den, der ser videoen. Du må ikke ryge. Kom nu, det bliver sgu da kedeligt. Spil, jeg skyder. Jeg dræbte en smoker, fordi han begyndte Kom at ryge. nu. Ej, hvad er det, så man skal lave en video? Det var farligt. Jeg har fundet Kom nu ind. Hvor nice, hvad er det her? Au, nu faldt jeg ned. Hallo, kom nu ind for helvede. Hvad sker der? Der er også en sti her.
Der er en sti lige her. Heldigvis så vi ikke en tank, det var godt. Hvad står der egentlig her? Hende. This area is not safe. No. Hvorfor står det det? Jockeys Det around. er Nej, der er en der med store hænder. Hallo, prøv lige at se, hvor det her det ikke er sikkert, men det står det. Det er altid sikkert. Der er hun igen! Kom her! Hun er bange for mig! Bilen, du er ikke i døden. I got hit by burning. Se hvad mere kigger på! Og bare lave shield dø. Don't get ready now. Se hvad fucking kan! Det gjorde du ikke det der. Der er ikke den, der piper. Whoa, that hurt. Der er ikke den, Så dræber han min nye kæreste. Can we not shoot each other, please? Undskyld! der man bliver kålet. Hvorfor kommer der zombier lige pludselig? Hey, look at Jeg tror, Det er, hvis man venter for lang tid. prøv at kigge på Rachel, hun laver parkour. Nej, Rachel, hun laver yoga. No, get me up. Hun er en zombie, Rachel er en zombie. Is my hair? Is it Prøv at se Rachel, hvor er ligesom en zombie. okay? Guess that's Jeg kan godt lide at lege med den slags. shit. I don't know. Guess that's is it bad? Nu prøver I Kom så, vi dræber hende. Nej, vi prøver at få en zombie, hvor jeg kigger. Lad os male hende rød. I don't know. Get me up. Who the hell do you think you're shooting? Undskyld, Rachel, men vi bliver nødt til det. Altså, du er ikke Du er for langsom. Stay down. I think I'm okay. All right, good. Er det det værd? Stop shooting me! here? Ain't nothing. Det er det værd. I'm relieved. Det er sjovt at lege. Skyd hende. Ja, prøv lige, prøv Kom der. Kom. En af jer skal lige have Altså, det bliver bare kedeligt for seerne. Kom nu, Lucien. Jamen, lad mig lige handlingsstamme dig. Don't shoot each other. Kom ind, din trold. Kom nu ind for helvede. Lukker døren, dommer. Get inside! Lad mig lige handlingsstamme dig. Kom nu. Der er en stor mand lige der. Sure. Lad os kysse. Sexy dag. Hun slår mig. Vi sidder sgu da lave en video på el. Vi skulle da ikke se på, vi gør noget. Så kan du da skride vildt, hvad det sjov med ikke. Nej. Ja. We are the kings of the Endelig. Det er hyggeligt. Prøv lige at se. Det er også smidt. Ja, nu er vi bare mega pro, okay? Bro, siger du? Ja, Så du har altså sat videoen i gang? jeg sagde lige... Okay, lad os være pro. Ja, vi er pro. Okay, så vi... Du har sat videoen i gang, eller hvad? Ja, vi er pro. Vi må ikke... Okay. Så er det ikke en god video. Nu er vi bare ikke... Ud på. Nej. Ud. Okay, Hold da. kom så. Jeg kan ud. Nå, forresten, det her der er mega mange witches. Det skal vi lige være klar på. Er der mange witches? Ja, jeg skal lige være witch-våben. 2 sekunder. Nej, det er det. Åh, nej. Tror du selv, vi er pro? Hvorfor ikke? Jeg tror, du er på. Ja. Har vi ikke aftalt, at vi skulle være på? Sådan der, nu er vi pro. Jo. Nu er vi pro. Okay, nu tror jeg nok, vi er alt for pro. Jeg dør! Prøv at høre, hvis jeg skal være med til at foretrække. Okay. Ja, men vi er totalt pro. Nej. Det er svært. Det er vi nødt til, ja. Og hvis der er nogen, der rammer os, så Nej, vi skal ikke spille på en lidt. vi godt, når der er en, der rammer os, en normal zombie, der rammer os, så mister vi 20 liv, siger det. Vi dræber. Ja, det ved jeg godt, jeg har brugt. Kom så, This way. vi er mega pro. Jeg har Der fundet... er en witch. Sluk dit lys. Sluk nu dit lys, din trold. Nej, nu kommer det.
Hånd. Vi skal jo passe rigtig meget på boomer lige nu. Er vi på? Hjælp! Jeg kunne ikke få den af dig, mand. Det er ikke særlig pro, det her. Den sidder for godt fast, den hånd. Det er altså ikke sådan mega pro. Okay, der er kun ham, der trollefester ham midtke. Yes, jeg fandt Peter. Så pro er vi nok heller ikke. Ej. Prøv at se, nu lige dernede igen, så er ned. Jeg venter bare på jer. Prøv lige at være med den. Der er under mig. Der var mega mange fans der. Ja, vi skal skynde os om. Kom nu. Hvorfor? Jeg fik en coach-røv i hovedet. Jeg fik en coach-røv i hovedet. Jeg troede altså, at det var meningen, at vi skulle være mega pro, men jeg synes, at vi er mega dårlige. Prøv at høre, vi er ikke pro, vi kan ikke være pro. Okay, jeg tror heller ikke, vi bliver pro. Især ikke når det er svært at sætte på lidt, så kan vi man ikke, mand. Hey y'all, I need some help. Nej, men vi skal avancere det normalt. Så er det ikke sjovt. Jeg skal hjælpe mig op. Jeg troede aldrig, at kunne gå fra mig. Okay, det troede jeg faktisk ville. Prøv at høre, det vi ser her i starten af videoen. Nej. Jeg har bare spiller. Oh my god, så er det lige det. Snyd. Jeg tror, der er... Hvem tog dit midget? Hvorfor fanden er der Der er en boomer, vi skal Der er en ryg dernede, mand. Hvad tænker du på? Du skrækker sgu da ryg. Så kan du bare lære det, man. Fuck. Prøv at se, nu sover jeg igen, sådan er lort. Hvor vil du ryg? Hallo, hjælp! Det gør det til. Ja, han er helt. Sebastian. Hvad? Når jeg er Tror du selv på, at vi kan redde dig? Fuck, jeg er kun til... Troll, du har slået over mig, tak. nogen her, Prøv lige at finde mig i dit rum. er der sort og hvid? Ja, jeg vil faktisk gerne have... Er der sort og hvid? Jeg er kun til grønt. Er der sort og hvid? Fandt ikke kroppen selv. Okay, du er godt, så ses. Jeg vil bare sort og hvid. Ikke dø! Stakkels Ikke dø, coach. vi skal være pro, vi skal ikke... Vi prøver det igen. Vi prøver igen. Vi prøver igen. Det er så... Og den her gang... Nej. Bedre. Så tager jeg de her, så giver... Det var en fail. Er der flere med? Jeg fandt en medkit til mig. Er der medkit? Lidt. Heal minutter chat. Okay, jeg er bare den eneste, der har en net. Ja, Jeg er bare lige til 51 HP. så går vi. Kom her. Okay, vi er ikke... Det var en station på ekspert. Vi klarede sgu da her godt. Ja, nu Okay, vi tager sammen. Jeg bliver styrt på døren. Okay, ja, det gør jeg også. Det gør jeg heller ikke. Ej, min skill Det er pro. faktisk er ikke så. Ja, men vi er super pro, især på ekspert. Jeg er sulten. Ja. Jeg ved ikke hvorfor. Det er nok noget med min mave at gøre. Der er en tank, der er en tank. Der er en tank. Rems og trollerfish. Nej, så fik den mig. Ja, jeg kommer. Ja, vi har poptanken. Kom ned, kom dyr. Zombie killer. Zombie killer. Kaj, man, jeg tror bare... Der ligger moonshot. Så var helt brugt. Den her løsning vil sige... Hen. Rich. Jeg vil godt sige tilbage, at nok, jeg skal nok heal. Eller hvad? Bare lad os se, når jeg er død. Totalt ude, mand. Hvad er det, jeg gjorde? Jeg er død. Jeg er død. Jeg dræbte en witch. Jeg er sikker. Au! Jeg fik mig i hovedet. Au. Hallo, hvis vi dør nu, så kan du selv se, eller vi skal på witch. Nå, okay. Nej. Det gjorde jeg seriøst, det var mig, der tog den. Hallo, kom nu.
Der var også blod i den hoved, kunne I jo se. Vi skal jo herop. Hvad laver I? Vi skal jo den her vej. Hallo, hvorfor kan man egentlig ikke være witchin som det er inficeret? Det ved jeg ikke. Det går nok det er lidt... Hunter's on Nick. Hunder. Er du også kan? Jeg kan godt være... Hvordan? Men det er sådan nogle strips. Er mod? Det er fedt, er det ikke? Prøv at se, hvad jeg har fundet. Jeg har fundet et boomerbræk. Jeg fandt en medkit. Tag den. Grab and puke. Jeg har fundet boomerbræk. Jamen du... Bummerbræk. Jeg har fundet sådan en molotov. Nej, det er en molotov, ikke? Det er ikke en motorsav. Der er en jakke, der har mig på lige gør nu. Kom nu for helvede. Hjælp! Det kan Rochelle gøre. Rochelle, hun kan hjælpe dig. Det tror du selv på. Kom så, Rosi. Ja. Hey, du har sat videoen i gang, har du ikke? Christian. Der fik jeg en witch map. Okay. Hvor har du fundet en motorsav henne? Hvad? Nå, der var 3 witches. Er der 3 witches? Nej, jeg har dræbt 3 witches. Okay. Er ikke bare vild? Er der bandit? Fuck, jeg bliver bandet en rømler med witches. Der er en til. Den vil jeg også stå. Hey, nej, jeg har en molotov. Jeg kan brænde den ihjel. Nej, skal du ikke det, jeg gør? Jeg tager. Det er mig, der er witch-dræberen her i firma. Hvad laver du? Jeg har brugt mig i witchen. Se, man, hvor sygt jeg altid drikke witchen. Woohoo! Haha. Der er ikke det så Wow, godt, du er virkelig god. Du er virkelig god. Jamen, det går galt. What the hell? Nej. Virkelig god. Endelig, tak. Prøv at se, jeg har lige dræbt 3-4 witches til en, og så går det selvfølgelig galt. Let's get back up on your feet. Hey, I'm reloading. Åh nej, min skærm. Eller, hvad gør det? Throwing a pipe bomb. Andreas, Så tager jeg. Andreas, kan du ikke komme til grotten nu? Jo. Jo, så skal du nok ikke tage witchen. Så skal du nok witchen. Så får du tage witchen. Ja, først. Og så er det... Så Lena og Sandra klar. Fuck, det er okay. Så kan jeg jo lige så godt bare skyde dig. Nej, liv. Nej. Jeg er så down, jeg røg. Get Ned. your ass up. Prøv at spørge ind i hvorfor en adelig sejler. Hvor skal jeg gå? Glem svin. Get your ass up. Get up. Nej, tak. For det. Hvem synes lige, jeg skulle dø? Det forstår jeg ikke lige. Jeg synes, du skulle dø. Prøv at tage nogen har en shotgun, nogen har en shotgun. Lad hånderen være. Tag shotgun, den går hen til witchen, lige får hendes hoved og skyder hende lige midt i venstre. Prøv at gøre det, så det Shit. Tak. Fuck, jeg kan bare ikke det der klamme boomertop.
Lort, der sætter en smoker. Vi ses, YouTube. Okay, vi var så... Eller nej, vent. Vi ses der ikke. Jo, vi ses.